ligger så i dag dette prestigefyldte opgør, hvor der er ingen tvivl om, at Milan vil arbejde fremad, og Inter vil prøve at forsvare sig og så slå kontra. Ja, Milan skal frem på banen. Verona sammen med Preben Melkjær for 3 år siden. Her den milanesiske anfører Baresi tilbage til målmanden Galli. For Milan i denne sæson, og det har været et absolut tab for mesterklubben. Med nummer 4, Matteoli. Forretningsstart inden en lang sæson her, Baresi. Rijkaard og anfører Baresi. Men nok en af Europas 720 spilleminutter i A-ligaen. Til gengæld tog det blot Bayern 31 år. Ikke noget, siger dommer. Franco Baresi. Og så bygges det hele op igen fra Baresi. Og et forsvarsspil her af Baresi. Igen Baresi. Ja, der må vi ikke håbe, at målet... Ja, uden for banerne foregår der jo også en tilsom. Det er, fordi 2 hold spiller på banen. Ja, der skete lidt af en koldbøtte med Inter før denne sæson. Og hvad siger du? Inter på plads. Som skrevet står. Kører på de sidste 2 minutter her. Uha. Og her ser vi så løsningen på det problem. En lang bold frem til de udstødstærke forwards. Både Van Basten og Virdis er jo meget... Baresi. Fra de første 45 minutter har haft godt af pausen, og vi er så altså her i gang. Det var Virdis med nummer 11, og stillingen altså fortsat 1-0 til Inter på det mål, som Serena scorede efter 22 kraft. Først og fremmest må Milan prøve at skabe lidt flere overtalssituationer. Man har forsøgt, som vi ser her, med lange bolde, at man får skabt overtalssituationer, og samtidig afsikre bagude, sådan så Inter ikke som løfte de farlige skråbolde ind til de 2 hovedstødstærke angriber, og så samle folk op. Baresi. Virdis. Og så lillebror. Det hold, der har hjemmebanen og har de fleste tilskuere i ryggen, så der skal nok falde ude i siderne, hvor der er lidt mere plads end inde på midten, hvor markeringerne er mere snævre, og får altså så mulighed for at rykke fri og skabe chancerne. Hvorimod Milans spil er for lukket, men lad os nu se her.
Ja, det brænder på dernede. Ja, skråafleveringerne ind i feltet, som vi har talt om tidligere, er et udmærket våben mod Inter, men de skal falde lidt tættere på strafbarfeltet, lidt længere oppe på. Elegant spillet af Virdis til Baresi. Og hvad så? Mange af de godt 80.000 tilskuere. End det vi kender i dansk fodbold, og oven i købet til de store kampe, som den vi overværer i dag, der er priserne så yderligere skruet op. Maldini til Baresi og Rijkaard. Milans unge talenter, 25 år. Han var det i Verona, hvor han var motoren på Veronas hold, da de blev mestre. Og i det hele taget en spiller med en stor aktionsradius og samtidig en pragtfysik. Og et talentfuld spiller. Der skal mere bredde, man skal prøve at komme. Den trængte situation helt ned fra forsvarsrækkerne og hele vejen op, uden at en Milan-spiller rørte bolden. Nytter det noget? Baresi. Det er et hold, som hænger fantastisk godt sammen. Der er en meget fin